Vi står foran her, det er vores netpyton. Netpyton, det er verdens længste slange, eller verdens længste krybdyr i det hele taget. Man har fundet eksemplarer på et tidspunkt, som der var næsten 11 meter. Så det er altså en rigtig stor slangeart. Vores netpyton her, den er lidt mindre, og det er kun en teenager. Den er omkring 5-5,5 meter. Vi har ikke lige vejet den for nylig. Netpytonen hører til den gruppe af slanger, der hedder kvælerslanger. Det gør den, fordi den slår sin bly ihjel i kvælning. Den lever af den foretrukne byttedyr, det er pattedyr, store pattedyr og fugle. Og en netpyton i den størrelse, som vi snakker om, omkring 9-10 meter, den er altså også i stand til at nedlægge og sluge et voksen menneske. Netpyton, den har en, der er mange varianter af netpyton, fra helt de store, som der lever inde på fastlandet, så der bliver de der omkring 10 meter i selve tilfælde. Så ude på nogle af de små øer, der findes der også nogle netpyton-varianter, som der kun bliver 1,5-2 meter, så det er altså en art, der varierer rigtig, rigtig meget i størrelsen.